Hej og velkommen til den her introduktion til TI Inspire CAS. Jeg vil hurtigt gennemgå, hvordan man kan definere en funktion i Inspire, hvordan man nemt kan beregne funktionsværdier, hvordan man kan finde en ukendt x-værdi, det vil sige løse en ligning, hvordan man kan tegne grafen for funktionen, og endelig, hvordan man kan gemme sit dokument både i Inspire-format og som PDF. Når man starter Inspire, så ser det ud sådan cirka som det her. Og den her skærm er meget lille, så vi starter med at få os en lidt større side at skrive på. Så går man op i fil og vælger sidestørrelse til computer. Sådan. Så er vi inde i dokument 2, og dokument 1, det var den med den lille skærm, den kan vi bare slette. Så skal vi starte med at tilføje en applikation. Og jeg klikker bare her, og så kommer jeg til alle de her muligheder. Og den vi starter med, det er den, der hedder Note-applikationen. Så den klikker jeg på. I Note-applikationen kan man skrive tekst, og man kan lave matematiske beregninger. Det vil sige, at man kan flette tekst og beregninger sammen. Og det er meget bekvemt, når man skal lave skriftlige afleveringer. Så jeg vil starte med at vise, hvordan man definerer en funktion. Nu har jeg skrevet noget tekst helt almindeligt på tastaturet, og nu vil jeg gerne definere funktionen, det vil sige, at jeg har brug for noget matematik, og det skal altid skrives i et matematikfelt. Og et matematikfelt indsætter man ved at trykke Ctrl M, altså M for matematik, eller på en Mac Command M. Sådan. Min funktion skal hedde f, så jeg skriver f af x, og når jeg skal definere funktionen, skal jeg altid skrive kolon lige med. Så kolon lige med, og så regneforskriften. Jeg får brug for nogle skabeloner, så jeg går herover i dokumentværktøjslinjen og vælger den lille bog her, fordi der er nogle matematikskabeloner, noget man tit får brug for. Der er for eksempel enderod eller kvadratrod eller en brøk, så jeg dobbeltklikker lige på brøken. Og øverst i brøken skal der stå 250, og jeg kan med piletasterne gå ned, eller jeg kan også bare bruge cursoren til at komme ned her. Og der skulle stå 1 plus 3,5. Og nu har jeg skrevet 3,5, men det er faktisk forkert, fordi Inspire bruger decimal punktum notationen, så jeg sletter lige kommaet og skriver punktum. Og så skulle der stå gange med e, altså Euler-tallet, opløftet i en potens. Og jeg kan ikke bare skrive e fra tastaturet, som jeg har gjort her. Det forstår Inspire ikke, så tror den, at det er en variabel, der hedder e, men det er jo en konstant e. Og jeg kan finde den herover i matematikskabelonerne. Den ligger også her under matematiktegnene. Der ligger den her. Og der ligger en række andre konstanter og symboler, som man kan få brug for. Jeg tager den her fra skabelonen, dobbeltklikker, og jeg skulle opløfte e til minus 0,2, det vil sige punktum 2, og så gange x. Jeg behøver ikke skrive gange imellem 0,2 og x. Og så er jeg sådan set færdig, jeg kan trykke enter. Så nu er det udført, nu kender Inspire denne her funktion, så nu kan jeg referere til den. Så vil jeg beregne funktionsværdier. F er minus 10 og f er 50. Og igen, jeg indsætter et matematikfelt med command M eller control M. Og så skriver jeg bare f parentes minus 10, altså f er minus 10, enter. Så har den regnet funktionsværdien i minus 10 ud. Og på samme måde med f er 50. Så kan jeg gøre det lidt pænere ved at klikke her i matematikfeltet, fordi den der lille pil er jo ikke standard matematiknotation. Og hvis jeg højreklikker her i matematikfeltet, så kan jeg gå ind i attributter for matematikfelt. Og der er nogle forskellige tilpasningsmuligheder. Og en af dem er blandt andet symbolet her skal være lighedstegn. Så bliver det skiftet ud. Det ser lidt pænere ud. Så vil jeg gerne finde ud af, hvilken x-værdi, der svarer til, at funktionsværdien er 100. Det vil sige, at jeg vil faktisk løse den her ligning, f af x lige med 100. Og det kan jeg også få Inspire til at gøre for mig. Så jeg indsætter lige et matematikfelt. Igen, Ctrl M eller Command M. Og så bruger jeg kommandoen, der hedder solve, altså
løs på engelsk, og en parentes, og så skriver jeg ligningen, der skal løses, og det var jo f af x lige med 100. Læg mærke til, her skal man ikke bruge kolon lige med. Der er det bare lighedstegnet. Her er jeg jo ikke ved at definere en funktion. Og når jeg har skrevet min ligning op, så skal jeg også fortælle en spejer, hvad den ubekendte hedder. Og i det her tilfælde hedder den jo x, så der komma x skal man lige skrive. Så parentes slut. Og enter. Så har en spejer løst ligningen, og løsningen er, at x er lige med 4,23 og så videre. Så vil jeg vise, hvordan man kan få tegnet grafen for funktionen f. Og her skal vi ind i et andet, en anden applikation, et andet værksted. Det kan vi ikke gøre i noteværkstedet. Så jeg går lige op her i indsæt. Nu vil jeg gerne indsætte en ny side. Og på den nye side vil jeg gerne indsætte grafer. Så jeg tager den her applikation, der hedder grafer. Heroppe der er der så klar til at skrive regneforskriften for den funktion, hvis graf jeg vil have tegnet. Men i stedet for at skrive regneforskriften igen, så kan jeg bare skrive f af x. Så der er altså lige lidt besparelse her. Når man en gang har skrevet regneforskriften, så kan man referere til funktionen ved dens navn f af x. Og enter. Og så ser det ud, som om der ikke rigtig sker noget, men det er bare fordi, at det her udsnit af koordinatsystemet, som jeg har her, der kan man altså ikke se noget af grafen. Så hvis jeg nu med musen flytter lidt her, jeg holder venstre musetast nede, så kan jeg trække lidt i akserne også. Og hvis jeg holder shift-tasten nede samtidig med, at jeg trækker i en af akserne, så er det kun den ene akse, som jeg ændrer på. Så jeg vil gerne kunne se cirka fra minus 10 til 50, og det kan jeg her. Og nu kan jeg faktisk se, at der blev lige lidt af grafen synlig heroppe. Men jeg vil gerne kunne se hele grafen i x-intervallet fra minus 10 til cirka 50, altså det x-interval, jeg har her. Og det kan jeg få Inspire til at gøre ved at gå op her i værktøjskassen. Man kan se, der er sådan et ikon for, med nogle små værktøjer. Og så kan jeg gå ind i vindue Zoom og vælge den kommando, der hedder Zoom Fit. Fordi Zoom Fit gør det, at den fitter eller indstiller y-aksen, sådan at grafen er synlig i hele intervallet fra cirka minus 10 til cirka 50. Sådan ser det ud. Så kan jeg jo holde shift-tasten nede og regulere en lille smule, hvis jeg har lyst til det. Det sidste, jeg vil vise, er, hvordan man kan gemme sit arbejde i en Inspire-fil og i en PDF-fil. Hvis vi lige herover i dokumentværktøjslinjen klikker på det her ikon, så kan man se, så kan man få sådan et overblik over, hvad der ligger nu. Der ligger kun én opgave. Normalt vil der ligge flere opgaver. Og den ene opgave består af to sider. Det er de her to, noteapplikationen og grafen. Nu vil jeg så gemme, så jeg går op i fil og siger gem dokument. Når jeg bare vælger det, så gemmer den i Inspire-formatet. Det kan man genkende på efternavnet her, TNS. Og så kan man lige vælge, hvor det skal gemmes. Og det kan være, at jeg skal give det et andet navn. Det kan hedde modul 0. Og så gemmer jeg. Når jeg har gemt det i Inspire-formatet, så kan jeg jo sidenhen gå ind og åbne filen igen og arbejde videre på den. Men I vil også få brug for at skulle aflevere PDF-formater, altså PDF-filer. Og når man skal konvertere sit arbejde til en PDF-fil, ja, så går man ind i fil, og så går man ind i udskriv. Måske en lille smule ulogisk, men man skal altså ind i udskriv. Sådan. Og så skal man vælge gem som PDF hernede. Men inden vi lige gør det, så skal I lige være opmærksomme på, at vi er alle sider, man får med. Og man skal også lige være opmærksom på, om det er den synlige del, eller om det er det hele. Nu har det, jeg har lavet, det fylder jo ikke så meget, men sådan en side her med noter, den kan faktisk godt blive meget lang, og så er det ikke det hele, der er synligt. Så det skal man lige være opmærksom på. Så jeg vælger synlig del, fordi jeg kan se, at det hele er med i det her tilfælde. Og så går jeg ind og siger gem som PDF.
Og så skal jeg lige vælge, hvor det skal gemmes hen. Og den skal også hedde modul 0. Og gem. Sådan. Hvis man ikke har udskriv-knappen heroppe, så er det nok, fordi man ikke har installeret en printer. Sådan er det ved nogle gange, så har man kun udskriftmuligheden her, når man har installeret en printer. Så kan I bare installere en PDF-printer.